Kommer en bil! Kan du huske det? Det skal du ikke nok musik til. Det er en kombination. Nå, ja, men... Hvad fanden var det der? Prøv at kigge her. Det er køligt, Lars. Det er ret koldt. Der er lige bare en lille klump. Og det griner han. Flydende kvælstof, det der. Hvorfor er det, der ikke er noget mester? Epic shit is epic. Så prøver vi først med den lille, hvis det er det. Så prøv at sætte den ned på, så hvis den ikke svæver, så vent til den gør. Den gør en svæver. Det ligner altså et eller andet fra en eller anden. Nej, jeg synes bare, den så koldere ud, da den var varmere. Den havde jeg duk ovenpå. Star Wars. Den svæver. Det er sådan en lille magnet. Altså ikke Star Wars. Nå, okay. Prøv lige at køre pinden nedenunder, så du kan se det. Ja. Du prøver, må også gerne prøve. Prøv at køre den ned under. Eller kan vi tage noget tråd? Vi tager noget tråd, så vi kan vise det. Sygt, mand. Den drejer. Nej. Spinning. Det er lidt lavet. Prøv at putte pinden ned i det der flydende. Man har et større stykke metal, der ligger dernede. Sådan bare. Guys! Det vil jeg altså rigtig gerne prøve at putte et eller andet ned. Prøv at tage en mønt. Prøv så nu her, venner. Så tager vi en her, der viser her, at det ikke, der er ikke noget magic i det. Kom og så kør ned under. Jeg tror, det er svært at se den der end vi lavede. Ja, okay, men altså. Ikke godt råd, lad være med at røre nitrogenet. Hvorfor? Siger det bare. Niels, tror du godt, hvis man hælder flydende nitrogen ud over en mønt, tror du så godt, man kan knække det? Ja, for det bliver... Ja, det så godt, man kan. Kan man godt det? Tror jeg godt. Jeg har ikke prøve det. Ja, der er noget, Må du prøve sådan noget? Nej, jeg har ikke noget prøve. Jeg har en 2 kroner. Folk vil se, hvor den fryser til is. Så skal vi bare have sådan 2 ting til at holde, fordi jeg holder nemme hænderne. Nej, jeg har ikke har værktøj, men vi kan godt køle den af bagefter. 2 kroner kan ikke til at 2 kroner. Det der 2 kroner i. Hvad? Det er tråd. Du hælder den ind foran. Og hvad så? Vi har så synkt ned i nitrogenet. Ja, hvis du gider. Nu har jeg Kan I filme med den, når du kommer gennem? Ja, filmer stadig. Så kunne det være spændende at få den der på også. Men det er jo kun dig, der er smart nok til det spil. Smok sagde det lige. Hvor kunne det være Prøv at se, griner? den svæver stadigvæk. Hvor kunne det være griner at gå ind og sætte det i en kirke og bare sige, ha, where's your garden now? Gør du over i USA? Det gør du flere. Men hvad du laver? Nej. Han fryser den der til is. I Jerusalem. Hvad så, Claus? Den er bare en tage kold ud, når du tager den op. Ja, og bliver halshugget samtidig. Det kunne også være. Det tror du ikke, den er? Nej, det er... Den ryger også ud igen. Skal ikke lige plukke øjne? Jeg blev ramt af det der tørre i skubs. Marlon, ved du hvorfor den Kom bare sådan en lille gul, hvor den sådan der en farve lille skal ting, hvor være? de sådan en kugle hen over bordet. Det er jo luftfugtigheden, som bliver til is på den. Nå ja. Det er derfor, at den ikke ser sådan ud, når den er nede i nitrogenen. Jeg synes bare, det stadig det ser koldere ud. Ja, men det er jo bare fordi, vi forbinder is med koldt. Men is er jo ikke særlig koldt i forhold til det der. Nej. Det skulle da varmt. Ja, sådan det. Men det er fint på at vise, at man kan skubbe til den, og så ryger den tilbage. Men Niklas, prøv at tage kameraet længere ned, som Niels, kigger under den. kan man så også godt få fast kvælstof? Ja, altså... Ja, vi skal bare køle det endnu længere ned, altså. Okay. Ja. Mega. Jeg synes også, det bliver helvedes til, når du tager den lille, så er tæt på. For lige tager jeg dreje rundt med. Jeg tror ikke rigtigt, den kan gøre så meget mere. Så er den fast, den, ikke? Den er ved at blive varm. Den er frosset fast. Tag den bare. Den er så fast. Den er bare... Det er en så stærk magnet, de to, de er så stærke. Prøv at se det der kæmpe. Er den klar? Du skal lave en computer igen. Nå, du skal ikke. Sindssygt, det sidder godt fast. Det gør det. Prøv at sådan sætte den over. Den er heldigvis sådan. Nej. Det er noget, kunne lige at få kanten af den der magnet med. Prøv at sætte magneten oven på den der, og så når den bliver kold, så ligger den nede på, og så prøver noget på, og så kan man se, at den begynder at svæve. Det må du godt prøve. Men flydende tør i, der er vist kun 75. Kan du læse det nu? Fuck, det er jo sådan, som den ligger der. Jeg mener, det er kogepunkt, der ligger omkring det. Den kan ikke, det er ikke Kan du ikke muligt. mase nogen, ikke noget? Kogepunkt, du på ligger. Ja, nu rammer det på. Jeg vil have sådan en til at holde min kuglepind på mit skrive.